Jamen, goddag. Mit navn er Hans Georg Broff, og jeg er politiinspektør her i Københavns Vestkvarter. Du er indkaldt her i dag til at give noget forklaring. Du er sigtet i sagen om vold fredag den 13. august 2011. Kan du lige starte med at bekræfte, at dit navn, det er, hvad står der her? Der står Ali, Hussein, Mahmoud, Maghrebia, Afghania, Sukarania, Habibsen. Kan du bekræfte det? Ja, lad os bare sige det, mand. Ja, så du bekræfter. Okay, ja, lad os komme videre. Okay, jeg nøjes bare med at sige Ali. Ja, det tager for lang tid at nævne alle navne. Okay, så Ali, kan du forklare mig, hvad der skete fredag den 13. august 2011? Ja, men jeg går ned på strået, ikke? Ja. Og så lige pludselig der er nogen, der råber, at din svin går hjem til dit land. Ja, hvad for noget? Der er nogen, der råber, din svin går hjem til dit land, eller hvad? Ja, mand. Der er en eller anden, du ved, jeg går på strået, jeg spiser shawarma, jeg drikker ayran, jeg slapper mig af. Ja. Og lige pludselig, der er en eller anden, der råber til mig. Hvad råber han til dig? Han råber til mig, din svin går hjem. Okay, så han råber til dig, din svin går hjem. Ja. Hvad skete der så efter det? Så jeg vender mig rundt, ikke? Ja. Og så står der bare en stor dansker, du ved. En stor dansker, siger du? Ja, en stor dansker med skaldet hoved, ikke? Ja. Og på hans trøje, der står et eller andet, du ved. Bad boy, du ved. AK-81, du ved. Et eller andet, jeg ved det ikke, mand. Ja, okay, ja, det er, hvad vi dem. Ja, okay, ja. Og så giver han sådan en på hovedet, du ved, ikke? Okay, så du erkender faktisk, at du har slået ham? Ja, men han stak først mig med kniv, jeg har ikke fortalt det. Jeg glemte det. Okay, han stak dig med en kniv. Og det kan jeg ikke se her på min papir eller noget, at du skulle være stående. Nej, det er klart, det er racister, der kommer ud. Okay, Hvordan skal I skrive på papir og få kniv, eller hvad? okay, så du har fået knivstik. Har du været op på hospitalet, eller hvad gjorde du efter, at du blev stukket med kniv, siden vi ikke ved det? Jeg tog bare hjem, min abi, han syede det samme. Din abi, hvad er det for noget? Nej, altså, jeg vil ikke have, at du sidder og griner her, okay? Vi sidder faktisk med en meget, meget vigtig afhæng. Hvad betyder abi?